nummer 10, Johan Lindberg fra hjemmeholdet. Så bliver Bendtner i stedet for at sende afsted. God bold op til Niklas Bendtner. Fin første berøring af danskerne. Og sådan skal det være. 8 minutter spillet. Fremragende banket ind af Niklas Bendtner. Det er lige præcis Rosenborgs ABC. Altså en hurtig dybdebold fanger modstanderen i omstilling. Og Niklas Bendtner, den koldblodighed, den har vi simpelthen savnet som danske jagttager. Det er et fremragende mål. Det er sublimt sparket ind. Tager målmanden på det forkerte ben, og det der, det må rangere som en af hans bedre mål, og også i sin tid i det store Europa. Det er fremragende sparket ind. Der var en lille smule med ydersiden, og den sidder helt over i det fjerde målhjørne. Uden chance for Anders Christiansen i hjemmeholdets mål. Tredje scoring af Bendtner, som jo tog Elitserien med storm, da han scorede i sine første 2 kampe. Så var han så uheldig at lave selvmål mod Molde, og så har der været et par mindre gode kampe, ikke bare for Bendtner, men som du var inde på faktisk, fra hele Rosenborg-mandskabet.